Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi Creative endnu en gang. Og der er simpelthen sådan et map, som var i featured. Man kan faktisk se det lige her. Troll Run. Jeg spillede sammen med Isco. Det var faktisk et rigtig, rigtig sjovt map. Det var noget parkour, death run ting. Og så når man så kom hen i enden af hvert level, så fik man så at vide, hvordan man skulle gøre for at klare det alligevel. Fordi det er sådan, hvis man kender alle vejene, så kan man klare det rigtig, rigtig hurtigt. Det kan jeg også godt se, at jeg gør i videoen, fordi vi var nødt til at skulle, jeg kom tilbage til level 1 lige pludselig, fordi jeg tænkte for langt, og det blev jeg straffet for. Så jeg røg tilbage til level 1, og så kom jeg op igen, og så var der noget der i mappet, vi ikke kunne klare, fordi at, ja, I ser det, når det er i videoen. Og så skulle vi starte forfra og klare det igen, for at vi så kunne gøre den helt færdig. Så det var sådan lidt op ad bakke nogle af gangene, men det var faktisk meget sjovt. I startede lige med at se de to første levels, hvor jeg er alene. Så joiner Isco, hvor vi så klarer dem igen, hvor jeg så lige lader ham prøve at gætte, hvad man skal. Fordi jeg var startet selv, og så ville Isco gerne være med. Og så havde jeg kunne klare to levels, så tænkte jeg, så kunne jeg godt lige være med. Ish. Så det får nogle klip af her. Undskyld for den lange intro, det er ked af. Men lige en hurtig ting mere. Både kørende ind i itemshoppen, så er I dejlige. Og abonner gerne, hvis I ikke allerede gør det. Der er mange af jer, der ser med, som ikke har subscribet. Gør det lige, hvis I ser med regelmæssigt. Det vil betyde meget. Og smid videoen et like også eventuelt. Jeg vil også sætte pris på. Det er simpelthen et troll run. Kan man gå op bagved her? Hvad? Der er sikkert level 16. Okay. Okay. Så der er faktisk, der står der 15 levels, men der er faktisk 16. What? Jeg forstår ingenting. Nå. No. Walk across the left wall. Det, herovre. Nå, okay, jeg forstår ikke noget, det finder jeg nok ud af. Det her map, det hedder Troll Run. Så der er en masse gemme-ting i længden og sådan noget. Er det her, han mener med? Jeg forstår ingenting. Nå. Så planen med det her, det er egentlig bare at se, hvor langt jeg kan komme. Fordi jeg tror sgu ikke, jeg kommer så langt. Jeg tror, den er svær. Det tror jeg sgu. Okay, her skal jeg hoppe. Og der er vel en trap hernede også. Ja, okay, så det er der. Så er den der. Hvordan fanden skal det der fungere? Hvordan fungerer det? Det er hurtigt allerede forvirret. Okay, så hopper vi herned. Come on. What? Hvordan? Hvordan fanden skal jeg komme derover? Det kan man da ikke. Man skal sikkert allerede gøre eller mærke noget på level 1, eller hvad? Nej, what? Okay, der var det der hint der i starten. Med left wall. Det vil sige, at jeg bare skal... Wow. Så det er faktisk umuligt, okay. Kæft, jeg er god. Shit. Der er folk dernede. Kan de ramme mig herfra? Shit. Shit, der er også folk der. Fuck. Det der hop, det kan man da ikke klare. Det er alt for langt. What? Okay, jeg vil godt mening med det her map, der man skal være forvirret. Det er, ja. Ja, okay. Det er også, så det virker. Jeg prøver også lige en gang mere. Jeg tror ikke det hop der, det er muligt. Det virker godt nok langt. Ej, det kan godt være. Okay. Jo, det fungerer. Okay, så er det måske muligt alligevel. Eller hvad? Okay, jeg fik en mønt. Kæmpigt. Okay, så jeg skal bruge spawn protection, og så skal jeg nakke dem dernede. Så jeg skal egentlig bare dø. Okay. Hej! Jeg skal ned og nakke dem her. Dø. Og den her også. Dø. Fuck. Okay, så skal jeg finde vej igennem et sort rum. Okay. Ja, han har været kreativ, det må jeg da ikke. Oj, hvad?
Er det bare spejl? Hva? Og i loftet, det er bare spejl, ja. Der er sgu ikke noget tykt andet end... Jo, der er måske et lille hul, du kan gå igennem, du har kigget på. Åh. Oh. Just walk across the left wall. Wow. Det vil sige, det er fordi, det level 1, den er faktisk umulig, fandt jeg ud af. Jeg prøvede et par gange, og jeg blev med at dø. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor man ikke kunne klare den. For der er et hop, der er umuligt. Så man skal simpelthen bare ligge også sådan her. Ja, det er fordi... Ja, du, du kan også gå langs højre, vel? Det tror jeg ikke, du kan. Hvorfor kan du ikke det? Nej, det kan du ikke. Nej, der står jo bare gå langs den venstre kant. Men, okay. Ja, det hop der, der er umuligt. Den der er umuligt. Ja, nummer 2. Den har jeg så også lige klaret. Der skal man klare nogle hops, og så når man kommer derover, så står der sådan en tekst med, at man skal bruge sit spawn protection, og så skal man nakke dem hernede. Og så nåede jeg nakke dem her, og så skrev du, så nåede jeg ikke mere. Dø, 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 dø. What, han har meget liv her. Du rammer bare ikke, tror jeg. Jo, jeg rammer ham der. What, han har meget liv. De spawner jo igen. Gør I det? Ja. Okay. Jeg kan se et hul, det går vi ikke på at nakke dem. Okay. Her, og så går vi højre side, der er et hul herovre. Ja. Det havde jeg ikke lige set, okay. Så jeg er lige så lost som dig nu ved jeg heller ikke mere. Hvad er det? Nå, det er spawnplads, okay. Yes. Level 3. Make sure you got to checkpoint, ja, det har vi. Ja, okay, det her, det er vel bare en normal trap tunnel, kan du finde ud? Nej, det er det ikke. Jo, det er den der tekst, der driller, okay. Okay. Ej, jeg løber lige. Jeg forstår teknikken til den nu. Ja, man skal bare lige sådan lige ind på kanten af den. Ja. Men er der mere her? Om der er et checkpoint hernede? Ja, okay, hvorfor kan jeg ikke finde noget? Okay, I skulle da godt have lige tjekket. Hvad nu? Men der er en af traps, der man kan gå igennem. Den fjerde trap på højre væg, den kan man gå igennem. Så man skal ikke helt hen. Sådan der, ja. jeg tror, det var det, der stod. Den var her. Ja, så kan man gå igennem. Ja. Ej. Så er der et checkpoint der. Her skal man bare løbe med fart på, okay. Øj, jeg ramte det nu. Åh, oh, shit. Jeg kan ikke nå det stadigvæk, men så er det dig. Det kan godt være, du kan det faktisk. Jeg er død lige til allersidst. Øj, jeg er død den sidste. Sikkert også en eller anden bestemt shot-maskine, jeg kunne forestille mig. Okay, jeg er død der igen. Used to run at the staff jump to the platform behind the checkpoint. Ja, hvad for noget? Du skal bruge rampen i starten til at hoppe til en platform, der er bag checkpointet. Hvad er rampen i starten? Den rampe her? Sikkert. Man kan ikke hoppe derovre. Nå, så skal man have speed. Ah, okay. Okay, så rammer jeg så forkert. Men ja, okay, så giver det mig en. Ah! Okay, jeg skal lige huske at hoppe også. Det er rigtig, rigtig smart det. Hvorfor gider den ikke hoppe? Det er lidt svært at få ramt. Ja, den gider rigtig at hoppe. Jeg kommer der. Tror jeg. Hvor skulle du så hen? Det er jo så det. Jeg kan kigge. Ja, hvad kan jeg søge? Ah, grappler. Okay, hvor skal man så hen med den? Nå, så skal man herover. Okay. Okay. Man kan godt have en lille kiste, der er faktisk ved at se. Så gætter jeg på, at man skal herop. Ja. Jeg håber lige, der er en trap her. Og der var checkpoint. Okay, nice. Level 5. Okay. Nu er trækket her. Så man skal klare det for at finde ud af, hvor det er, man skal hen. Midt i et level. Oj, jeg skal være på midten på den sidste. Okay. Okay, der. Midten. Der. Okay, jeg tror, jeg har klaret den der. Er der en mønt? Nope. Ja, du kender rytmen. Der er en hemmelig tunnel på væggen ved den første rampe. Så det må være den her. Det er den første spike. Hvor? Lige der. Nej!
Nu skal vi bare bait dem der hele vejen, eller hvad? Ej, man kan bare tage den ned her. Og bait dem her. Man kan bait så mange. Ah, er du med? Ja. Sådan, så giver det mening. Okay. Godt spottet. Så er der en launch pad her. Og op og checkpoint. Ja, okay. Jeg kan fatte noget is og så ned i det hul der. Hvor er der is hen? Det er nok på den anden side af alt det her. Det kan være, vi skal have en ice trap, måske. I don't know. Jeg prøver lige at se, hvad der er herovre. Hvordan laver du det der tredje hop? Tredje hop? Det der for mega højt. Løber et par skridt, og så hopper ud for enden. Jeg ved ikke. Det er ikke mega højt oppe. Det ved jeg ikke lige tænkt over. Nå, okay, så is her. Vent lidt. Hvordan fungerer det? Kommer man ud derude? Og det gør man, okay. Jeg kan ikke hoppe derop. Hvor er det? Man får is her nemlig, og så skal man ned i det der hul der. Okay. Jeg klarede den, og så står der. Okay, man kan gå igennem en ice trap tættest på, hvor du er færdig med hoppene. Okay. Hvor er det? Hvor er den her? Fart. Ja, jeg fik den. Ja. Og den sidste. Ja, så skal du bare herned. Skal jeg derned? Ja. Jeg bare hoppe ned i det her? Ja, men du skulle lade med at købe over kanten. Jeg kunne ikke komme ud af det her. Men hvordan kan jeg stå her? Det er fordi du står lige mellem fire traps. Der baiter de ikke. Eller rammer de ikke. Og jeg klarede den, så der er nok en anden dum tekst her også. Men der er flere bounce pads. Oh shit! Okay. Der var en bounce pad mere, man skulle ramme, det havde jeg ikke lige set. Ja, der er en bounce pad mere der, man ikke lige havde set. Du lavede det samme som mig. Og den der. Her. Og hvor skal man så hen der? Vent hvad? Måske dernede, okay. Bare ud her. Ja. Man skal sådan hoppe lige når man rammer den. Du kan bare gå sådan med, gå bag, altså gik væk fra den, så gå hen mod den, så lige når du rammer den, så bare hold dobbelt V inden. Så kommer du ret langt. Så står det her. Okay, efter man klarede det andet bouncer room, kan man gå rundt om rampen, man bruger for at komme derhen. Okay, jeg prøver lige at gå et år igen, lige på at læse teksten igen. Åh, oh, fuck, jeg glemte det der. Fuck. Op, ja. Ah! Wow. Okay, så derfor er det, jeg kan finde noget ved den anden ramp. Okay, hvad skal man her? Der er... Er det bare en... Okay, det er bare en labyrint, det her. Okay, jeg går til højre hver gang. Okay, jeg går til venstre hver gang. Okay, jeg har fundet en tekst. Fra spawn, der skal man gå fremad mod trapperne, og så to steps til højre, og gå lige ud. Jeg kom op til dig. Ja. Ja. Og så står der, to til højre. Så du må dreje til højre to gange, eller hvad? Det her. Det kan godt være, det sådan skal få. Og så lige ud. Og hop. Nå, der er noget synligt her. Ah! Sådan, Isko. Godt, du er klog. Okay. Hvad står det her? One of each. Okay, så man skal have en af hver, ja, okay. Jeg ved for. Nå. Så skal jeg vente på det hele sporet. Tror jeg skal op og stå på det her kant før. Det kan godt være. I don't know. Nej. Det ved jeg ikke, måske. Jeg har kun 5 skud tilbage, så det kan være, at jeg lige skal tage en ny. Jamen, jeg tror ikke, at jeg får flere skud af det, nemlig. Hvis jeg smider den, og tager en ny. Det kan godt være, at det virker så. Nej. Fuck. Det
det kan godt være, at man ikke skal hoppe op på det der kalender. Det kan godt være. Der er også sådan her. Okay, nu skal jeg se. Nu står jeg lige... Okay, der. Der. Ej, jeg rammer stadig loftet. Ja, ja. Ja, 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 du klarer den. Yes. Op på kalenderen. Der står der tekst. Oh my god. Hvad så? Okay. Lol. Du behøver ikke alle fem ting. Det var bare, så du ikke dobbeltflintede heroppe. Ja, jeg tænkte nok. Gå tilbage til mesen. Altså, gå tilbage til labyrinten. Ja. Til alle højre herfra. Og den flint lock op. Okay. Op med flint. Så højre helt... Okay. God. Højre, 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 højre. Okay. Jamen, jeg tænker, at det er noget med det, jeg gør, for jeg ved ikke, hvad man skal bruge det til. Ah, på den måde, okay. Nice! I got it! Oh shit, nu er der noget med kanoner. Og du har også gang. Okay, her er nogle kanoner. Fuck! Oh nej, kanonen, kanonen, nej! Okay, den spawner igen. Og den der. Okay, så er det flere. Nej! Ej, den er lidt svær, den her, tror jeg. Den, jeg kunne godt ramme stedet, men jeg fløj ikke igennem. Du kan ikke sætte det højt nok, tror jeg. Sådan der. Okay, hvor skal man hen her? Hele vejen derhen. Oh shit. Ej, vent lidt. Hvor skal man hen her? Jeg var over den her. Man skal helt derop gå ud fra. Ja, okay, kan man. Min teknikum var lige der, hvor den ramte. Åh, okay. Det stod det samme på før. Ja, jeg klarede den. Okay, vi skal bruge den første kanon. Okay. Vi skal ind i der trap ud. Ja. Jeg prøver den øverst. Det virkede. Ja, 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 ja. Du skal kanonen væk, så nu skal jeg indføre, hvad spawner. Ja, det er det forvirrende at kigge på. Og hvis man falder ned, så er det selvfølgelig rigtig uheldigt. Så er det lang vej op igen. Ligesom mig der. Fuck! Jeg kan ikke engang finde ud af at lave hoppet. Hvad sker der her? Hvorfor er der noget igennem? Ingen idé. Okay, jeg skal nok lige... jeg går lige lidt... Skal jeg bare impulse nu derop? Det går ud fra. Jeg går lige lidt ned, så jeg ikke bliver ramt af din impuls. Sådan der. Det var ret nemt. Ja. Not even close. Use the impulse to jump to the miscolored block on the room's left wall. You need to impulse off solid ground. Okay. Jeg er ikke misfarvet, fordi der er sådan en... Nå, her! Den her. Åh, oh, hov. Oh. Hvad er misfarvet her? Der er sådan en hvid kant rundt om den ene. Nå, der. Det, ja. Hvor er det går ud fra. Solid. Naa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 a
Er der kun fire? Jeg kan kigge på dig. Ja, ja, ja. Du kan se mig. Ja, jeg kan se dig igennem. Det er jo det der wall hack med teammates nu. Ush, den går. Ja. Sådan. Du kan så bare spawn pads. Nummer 12. Okay. Jeg hopper heroppe. Den ser voldsom ud. Den er stor. Jamen, man skal gøre det over to gange. Så er der lige lidt på kud her. Okay, den ser ret lang ud, den her. Hvad er det dernede? Hvorfor er det der? Ryster det også for dig? Jeg er sådan lidt, når du bevæger dig, ja. Jeg tjekker lige noget. Jeg har fucket op det sidste hopper. Fuck. Jeg tror, du nåede der. Ja, jeg skulle lige teste. Det er fordi, jeg kunne se, at man kunne gå igennem den der blok. Men det var måske også lidt for åbenlyst. Bounce derovre. Okay, det... Hvad? Det bounce over på den der. Ja, det er så langt det er. Nå, okay, jeg troede, du den anden nu derovre på. Nej.
bouncer bare helt skævt. Og ja, så er der en impuls her. Derovre. Ikke ramt loftet. Åh, jeg ramte ikke ramt nok. Fuck! Åh, shit. Det sidste hop, det er langt. Det er rigtig rart. Man skal sådan stå. Men løb du bare ind i den der, eller hvad? Jeg stod sådan her. Altså, sammen med dig, sådan her. Og så løber jeg ind og hopper. Og så, lige når du rammer den, så vender du rundt. Og kigger den vej, du skal ramme. Ja. Og du klarede den første try, okay. Hvad står der? Again, wow, we are not very good at this. Go to the grid made of purple blocks on the wall opposite this. Åh, der. Block in front of it and throw an impulse in the bottom mid tile. Hvordan skal man stå i midten af? Her? Nå, her. Og så skal du ramme efter den nederste af dem. Ja. I midten. Ja. Og så skal vi vel bare derop med den her eller hvad? Bare, siger jeg så. Nej. Jeg er lige med at ramme. Ja, man kan ikke gå igennem den. Kan man gå igennem her? Nej. Kønne, du henter en ny bold. Jeg henter en ny bold. oppe der. Der. Op ovenover den, der er et hul i loftet. Ja. Okay, den er lidt svær at ramme op. Ja, man skal bruge boosten op. Var ikke sådan. Da jeg gjorde det, der satte jeg den lige på kanten her. Oh shit. Ja. Okay. Skal du ind og smøre den der? Nå, okay, det er sådan, hvis man har flere... Okay, det er også en anden måde at få den ned på. Mange tak. Og mange lige gode. To nummer, ikke? Sådan. Okay, hvad skal vi så her? Må være et eller andet. Det er ikke noget spørgsmål. Der er bare nogle... Og der er ikke dæk herovre, okay. Så er det simpelthen med dækkene den her gang? Det går ud fra. Og så... Skal vi lige bait den her trap. Okay, trap, tak. Og her. Ja, det går, du skal hoppe. Ja, du skal sådan... Når du løber op på dækket, så lige inden du går op på dækket, så skal du hoppe, sådan at du hopper op på den, og så får boostet samme sted. Det giver mening, så kommer du højere op. Okay, jeg klarer sig. Der skal du lidt længere ind, for den er på den modsatte væg. Ah, fuck. Hvad skal vi bare tage den sådan en gammeldags måde at hoppe på den, så kommer man slet ikke op. Nej, det kommer ikke nok. Ej, dommer. Den var også tæt på, den der. Okay, nu har jeg så fundet udgangen. Om jeg kan gå ud fra, at man får nok svaret derop. Men det der hop, det kommer vi ikke til at lave, Isko. Okay. Så vi skal lige, hvor er hullet hen. Ja. Så det vi gør, det er, at vi bruger de her usynlige dæk i stedet for. Så skulle jeg bare have lead efter over. Ja, for at se. Oh my god. Okay. Men der er flere dæk op. De er one-shot i hovedet. Fuck. Løb! Oh shit, og de spawner igen. Nu får man lidt safe her. Ja, det er sgu. Der skal jo også en last shield, der skal jo godt være. Ja, det er rent. Løb! Fuck, han er spawn. Løb! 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 Han er ikke ham bag os. Løb! Okay. Shoot through the orange blocks on the platform where you get minis aim a little down. Okay. Skal vi simpelthen nå tilbage igen uden det?
Skrabang. Åh, han får det vand. Åh, ah. Tæt. Jeg tror, jeg måske har klaret den. Løb! Ja, jeg klarede den uden. Ah, jeg klarede. Ja, okay. Okay. Men på mini, så skal man skyde her. Der er en bold her. Nå, det var mig, der skød den ned. Okay. Hvor skal man så hen? Kan man sikkert... Kan man sikkert op der. Hvor er det de her traps? Jeg kan ikke finde det der guld der. Nu skal du bare tage lidt efterfølgende. Guld, kom så. Hvor der? Fuck! Hvad skal man her? ISK? Ja. Jeg er muligvis tilbage på level 1. What? Ja. Jeg tænker, jeg vil snyde de der traps derude siderne. Jeg tænker, at det vil måske være sådan en snydevej, der kommer tilbage på 1'eren. Med en af dem. Så det er faktisk lidt uheldigt. Så jeg skal faktisk tage igennem alle levels igen. Du kan huske snydetingen nu. Det er faktisk rigtigt. Hvad fanden er... I skulle smadrede du ikke balleren herovre? Åh, oh, nej. Fuck! Jeg lige gået til... Kan jeg gå tilbage? Jeg ved ikke om... Hvad var det nu level der? Jeg ved ikke om du kan. Så det er jo lidt uheldigt. Jeg ved ikke, at du gik tilbage til level 1. Ej, det kan jeg godt forstå. Kan jeg nu ramme den herfra? Det er lidt uheldigt. Hvad? Over TP-kommandoen i Fortnite. Ja, det må godt bruge lige nu. Jamen... Jeg tænkte på, at så tænkte jeg, nej, det er ligegyldigt. Ja, det er vi næsten nødt til. Leave creative. Jeg kan bare få endgame. Ja. Vi er jo startet for første gang på det her map. Ja, velkommen til det her spil her, eller den her map. Det her map, det er et rigtig godt map. Det er sådan lidt troll. Ja. Og så er det godt, at vi har kæmpe hjerner, så vi behøver ikke klare det. Vi kan bare tænke os til hvad vi skal. Tænke os til. Nå, kønne. Hvad tænker vi os lige til, vi skal? Ja, vi skal lige have spawn protection. Så vi skal lige dø først. Vi skal lige dø. Ja, det er sådan, det var. Men sådan er ikke bare et helt map. Nej, det gør ikke. Jeg vil tro, bare ned så her. Hvad var det, jeg skulle høre? Det var her. Okay. Sådan der. Så er vi den der, hvor bolden skal bruges. Når du bolden, den destruerede du bare, eller hvad? Ja, så skulle du lige få ned igen. Skulle jeg sige, jeg klarede den måske på anden forsøg. Den her parkour. Ja, men jeg klarede den også lige inden. Okay, næsten, ja, det er rigtigt. Altså, nu døde jeg på, at jeg ikke lige vidste den der trap der, ikke, som jeg ligesom fortalte dig om. Yeah, you made it! Men der er et hemmeligt level, Isko, og der venter jeg på dig. Jeg kommer, Isko! Så holder en lille fest for dig her, når du kommer. Ja, så skal jeg bare klare på kuren, jo. Ja, kommer lige med en lille fest her. Skal man bare klare på kuren her? Ja. Så holder den fest for dig herovre. Det er sgu da.
Jamen, jeg klarede det ikke først. Altså, jeg kan godt hjælpe dig. Nej, jeg har den. Okay. Hvad, hoppede du bare hurtigt, eller? Hvad der? Jamen, nice. Ja, man sparer lige B-hop. Det er bare impulser ved over. Jamen, er der et checkpoint, der lægger jeg mærke til? Nej. Ja. Så skal man gøre, sådan her, Isco. Så er der et hemmeligt level herovre. Det stod der i starten. Men hvad er det så her for et level, det ved jeg så ikke. Ej, jeg har selvfølgelig en boost på det, lidt uheldigt. Jeg kan altid respawn. Jeg har vel lov. Dø. Jeg har fået lov til at holde min belov. Nå. Så er der en dør her, Isco. Oh shit, den. Hvad er det her? Kan jeg klare den med to beloner i stedet? Det tror jeg godt, du kan. Hvor skal jeg hen? Ja, det ved jeg så ikke, men jeg tror godt, du kan klare den. Jeg er helt herovre. Øj, men jeg skal herop. Okay. Wow. Jeg har klaret den. Wow. Kæmpe heks. Jeg har bus på, jeg ved ikke om det hjælper. Men ikke det, man havde på. Hvad skal jeg her? Okay. Hvor fanden skal jeg hen her? Skal jeg så over her måske? Jo, op. Ja. Oh, shit. Oh shit. Ja, det her parkour, det er måske lidt af, det er lidt bøv. Det er det nemmere med ballonger. Jeg er en ultimativ gamer. Så er der det. Han har mega meget respekt for mig. Jeg er en på ballonger. You will one. Åh, det er svært at hoppe på de her sten. Kunne jeg godt skulle have haft nogle ballonger? Jeg kommer lige ud og kigger på dig. Lol. Mig og mine to ballonger kommer ud og kigger på dig. Ja, og du har dem stadigvæk. Det er sgu rigtigt. De her hop, det skal jeg være glad for. Det her, det er sgu noget bøvle noget, I sgu. For at hoppe på sten, det er simpelthen så, ikke mig. Er vi, det er jo ikke snyd. Nej, det er bare dårligt lavet map. Det er ja, det er rent nok. Det er faktisk bare dårligt lavet mapmakeren. Og der stod ikke noget om, okay, hvorfor kan man ikke hoppe der? Helvede, den der sten. Når man laver et toolmap, ikke? Ja. Så må man også blive forventet, at der bliver brugt alle de hjælpemidler. Ja, det er rent nok. Du tåler bare tilbage. Det gør jeg. Oh my god! Den sten der, den er irriterende. Du har været helt herovre, så... Ja, sådan der. Nej! Det er så buggy, det er helt vildt. Oh my god. Okay, det der, og så hopper jeg over den her gang. Ja. Nej, som jump fatigue! Oh my god! Kunne du se sådan en lille tøsehop, jeg lavede der? Ja, det så rigtig godt ud. Hvor jeg ikke kunne hoppe ordentligt. Oh my god. Jeg mindste, det sidste level, der får mig til at fatile, ikke alle de andre. Jeg synes ikke, det sidste level var så slemt. Ej, det er rigtig nok. Med hjælpemidler, så er det nok ikke så svært. Okay, nu er jeg på den her igen. Okay, op over. Jeg lavede et hop der, hvor vi startede, og så fløj jeg helt vejen op. Okay. Jeg tror godt, du kan lave det der hop. Ja, det her er bare det. Ja. Ah, okay. Oh shit. Der var job fatigue her. Ah. Okay, den spil. Den herovre kan du ikke dø, ja, det kan du. Nej, jeg skal bare passe på. Spil, vær sød. Spil, vær sød. Tak. Sådan. Ja. Og så skal du bare crouch hele vejen. Da. Du. Så popper man sin ballon her. Jeg er simpelthen den ultimative gamer. Legit, Isco. Bortset fra, jeg var lige vi fandt lige det der med de der usynlige dæk. Udover det. Hvad mener du med, at jeg ikke er legit? Du... En ting, du er også den ultimative gamer, Isco. To Creative Hop. Kæmpe yeet. Hvis man ikke må bruge hans hjælpemidler. Ja, det er rent nok. Så ved jeg ikke, hvad man ikke må. Ej, det er faktisk rent nok. Ja, ved jeg ikke, hvad man må. Der var sådan en kæmpe lang bane over til. Ja, vent hvad? Og det er jo synligt her. Ah. Kommer han til en portal, gætter jeg på. Det var faktisk meget godt map, det her. Det var det faktisk. Hvis jeg ikke lader mig kende alle smule, så er det nemt. Det er første gang, vi er klar. Ja, det er rigtig nok, Ja, det er meget bedre, ja. Men det er noget en lang vej til Creative Hop! Boo! Det der store dæk der, ikke? Det tror jeg så ikke. Nej, det forstår jeg heller ikke. Det gør jeg simpelthen ikke.